Hej, velkommen til den her video her, hvor Bella hun skal vælge mellem en pølse og en agurk. Det har seerne valgt, da vi har lavet en afstemning. Den kommer lige på skærmen her. Tusind tak for alle jer, der har stemt. Vi vil prøve at lave nogle flere af de her afstemninger her, så I kan være med til at bestemme, hvad vi skal lave videoer. Lad os komme i gang. Sæt. Bliv. Værsgo.